Nu vil jeg gerne få lov at fortælle lidt om et selskab, som vi ikke har i øjeblikket, og det er med vilje, at vi solgte Valterra, som var vores hurtigløber ud over alle grænser, hvor vi havde det første halvår var på børsen, men det startede 1. juni, og det har været en fantastisk aktie, men vi valgte så at sælge den, fordi jeg kom pludselig i tanke om, at man risikerede jo, at det var sådan en slags ekstra gave, aktionærerne i Anglo-American stor mineselskab havde fået. De havde fået udleveret sådan en aktie ud fra deres beholdning. Moderbeholdning, den har de jo stadigvæk. At så kunne det jo være lige pludselig, de opdagede, at den var mere end fordoblet og på et halvt år, og dermed var blevet for en masse penge værd. Og årsagen til det var jo opturen for prisen på platin, og det er sådan set en sagtig fænomen. Men så valgte vi at sælge den for ligesom at passe på, når regnskabet kom, så kunne det både være, det kunne være lidt dårligere, end man alle gik rundt og gættede på, og det andet var, at man risikerede, at folk blev opmærksom på, at de havde sådan set en aktie liggende, ligesom vi jo engang fik nogle aktier, både først i Mærsk Trading og bagefter i Svitzer, som vi kunne så sælge og få nogle penge for, uden at forstyrre stambeholdningen. Men nu er regnskabet så kommet, og den har jo så undervejs været, der var sådan en opbremsning lige inden, hvor den faldt sådan til 12%, og nu er den sådan set allerede i dag genvundet det tilbage, og vi ligger lige på en spids under all-time high, hvor den var 8.200 pence. Spørgsmålet er så, skal man gå tilbage til den, eller hvor godt var regnskabet? Regnskabet var sådan set godt, det var en fordobling af indtjeningen, men der burde være meget tilbage at hente der, fordi pointen er, at de priser, som de har solgt til sidste år, er jo ikke der, hvor markedsprisen er i dag. Den er ligesom på vej opad, og salgsprisen er om knap $2.000 per ounce, hvor priserne nu på platin ligger på 2.200, og den vægtede, hvis man gjorde det op, faktisk var, så vidt jeg fik noteret mig ned, omkring 2.500. Så de burde faktisk have ligesom sådan en forsinket opdrift på, hvad salgspriserne bliver til næste år, i det år, som nu er 26, som er begyndt nu. Det er jo sådan set vældig godt, og de tjener også mange penge, men og har nu netto stort set er gældfri. Men så sjovt er det sådan set heller ikke, så vidt jeg kan bedømme det, fordi prisen på selskabet er jo blevet høj. Så jeg tror egentlig, at selvom regnskabet i sig selv havde en positiv effekt, og der burde være mere at komme og gætte på, eller vente på skal komme, så er der altså det et selskab, der er meget godt betalt. Og hvad er der så at vente på? Ja, der er at vente på, at prisen på platin sandsynligvis kan komme til at stige. Og min tommelfingerregel er jo, at den skal koste 80% af guld. Det er så nogle år siden, den har gjort det. Nu koster den lidt under det halve af guld, så der burde være en upside i det. Og det er sådan, at cirka 30% af det, de laver, er platin, så er der 20%, der er palladium, så er der 20%, som er rhodium. Rhodium er faktisk en meget givtig ting, det er meget lille mineral. Og så er der de andre, de tager resten. Det er fordelingen på det. Rhodium er også til katalysatorer og kemisk anvendelse som industriel katalysator. Det er, hvad det handler om, og så upsiden på prisen er i orden, prishistorien er i orden, men der er bare ikke, man siger på den måde, at problemet er, at den er allerede meget godt betalt, og så mener jeg, at vi skal vente med at købe. Det er ikke sådan, at vi styrter ud nu. Vi tror lige, at vi skal klappe hesten og se, om ikke den kører træt en gang til, og så glider ned, og så tror jeg, at vi skal købe, men altså, det er nok lige tidligt nok at gå til den, men det kan være at regne forkert, og så må vi jo følge den og se efter det. Så alle er glade, men det er nok meget godt betalt.